Jeg elsker musik, fordi jeg synes, at det er mega fedt, at det er både et praktisk og et teoretisk fag, og så giver det også et afbræk i hverdagen for det rent boglige. Musik i gymnasiet, det gav mig nøglen til at åbne op for den her verden, så jeg kan nå at forstå den i større udstrækning. Før jeg valgte musik, der spillede jeg selv guitar, men man behøver ikke have erfaring som musiker eller sanger for at vælge studieretningen. Her i musik, der udforsker vi både de teoretiske, analytiske og ikke mindst de praktiske sider af faget. I de praktiske sider af faget, der får vi udviklet vores kreative evner i sang, kor og i sammenspil. Og i den musikalske proces, der udvikles vores samarbejdsevner og evnen til at tænke innovativt, og så får vi os trænet at være på. At øve musik, det handler både om at kunne mestre sit eget instrument, men det handler også om at kunne spille sammen med andre. Men udover den udøvende performative del, vil du også lære at analysere og beskrive musikken. I musikfagets teoretiske del lærer du om noder, rytmer, musikteoretiske begreber og musikhistorie. Man lærer at analysere musikken og beskrive, hvorfor den lyder, som den gør. Du vil stifte bekendtskab med både klassisk og rytmisk musik, og så vil du få viden om musikkens historie. Med forståelse for noder er jeg nu i stand til at skrive et stykke musik ned, så andre kan spille det. Her på Sankt Knuds, der har vi også rig mulighed for at tage vores evner i brug, når vi spiller til forskellige højtider. Derudover så arbejder vi også sammen med musiklivet i Odense, som giver mange muligheder for at lave andre ting, end hvad der lige sker her på skolen. Vælg musik, hvis du elsker musik ligesom jeg. Hvad du ikke kan inden, det lærer du hen ad vejen.